vi er bedst. Det er super meget, slet ikke lyd. For vi hugger alt fra folk på EFS. Vi er pludselig til en legendarisk middagsmag. David rejste sig op, sagde, hvor min bukser blevet af. Heldigvis var der ikke nogen, der så, at bukserne, dem havde jeg jo på. Ja, skolen leder efter en tyv Uden held, men vi ved, at ingen finder os, fordi at vi er bedst. Det er super meget, slet ikke lyd. Slet ikke lyd. For vi hugger alt fra folk på EFS. vi har snuppet nøgler med vor nøglestjælepind. Vi prankede hele bundet, så de ikke kunne komme ind. Alle stod uden for nord og ventede desperat. Så derfor var der en, der fik dem hentet i en fart. Ja, altså, de fik hentet deres nøgler. Og skolen leder efter en tyv, men vi ved, at ingen finder os, fordi at vi er bedst. Det er super meget, slet ikke lyd. Vi lyver altså ikke. For vi hugger alt fra folk på EFS. Yes. Må jeg tage endnu en, hvor det er længere væk fra? Skolen leder efter en tyv, men vi ved, at ingen finder os, fordi at vi er bedst. Det er super meget, slet ikke lyd. For vi hugger alt fra folk på EFS.